Jeg ville eje millioner, hvis jeg havde brugt alt mad i mit liv. Noget af det, som de fleste danskere jo elsker at spise, det er jo engang god kødsovs eller bolognese. Gem det, frys det, tag det ud. Pasta, der er kogt lige til den her ret, fungerer det så. Det er jo stadig penge. Det her har været tilberedt. Det vil sige, at det kan selvfølgelig ikke blive kogt eller et eller andet igen. Men vi har tænkt os at bage det. Det man skal huske. Ja. Ja, alt mad, der har været på frost eller på køl, mister i hvert fald 25% af den smag. Der lå et lille stykke pølse, så inde i køleskabet. Et dejligt stykke chorizo. Ligevel hvor gammel den er blevet og tør og... Altså, den skal nok leve op i sådan en ret her, ikke? Lidt hvidløg, der er lidt, som har ligget derinde. Jamen altså, lad os skære det væk, som vi synes. Nu tilsætter vi de her ting rå til den her ret, netop for at give den... Vi vækker den op. Den skal til live igen. Vi laver også en lille mælke, muskat, osteraste, sauce, som vi hælder ind over. Vi skal ikke være bange. Det her, den her ret kommer til at smage... Det bliver en anden ret, end det, de fik i går, eller når de nu har fået det. Men jeg kan garantere dig for, at den her ret, den bliver spist med kæmpe glæde. Som sagt, som jeg sagde før, så er det vigtigt at få tilsat lidt ny smag. Tilsat nogle peberfrugter her. Altså bare allerede nu, så er det en smuk ret. Uden vi har gjort det store. Det tog 7-8 minutter. Vi har lige vores mælk. Vi har vores mælk, der lige er kogt op her. Tilsætter en lille smule timian. Ja, vi har en lille stykke parmesan. Og også husk nu, at sådan nogle gamle tørstykker, det er lige meget. De kan sagtens holde, de kan altid blive revet ind over i en pastaret. Lad os tage lidt af det, og så har vi en lille, lidt andet, der er altså lidt mere dansk smag. Fordi det andet dag skal vi stadig spise godt. Det er vigtigt, at vi spiser godt. Sådan der. Ovnen er sat på grill for oven. Fuld knald, fordi vi vil gerne have, at det bliver helt sprødt på toppen. Stille og roligt rundt. Ja, så riv lidt, og så riv lidt parmesan ud over. Da-da-di-da-da-da, måske bliver mig. Ind i ovnen, fuld knald på, hent ungerne. Børnene synes sikkert, den er dejlig med ketchup. Jamen da, så spis med ketchup. Så er vores pastaret, som er lavet fra resterne i går, tilsat lidt nye grøntsager og en lille smule chorizo. Bare for at, jeg ser, at det også smager godt. Så har Kneiden, han har to drenge med hjemme, så de er tre drenge. Og jeg ved på, at de ikke kan spise det hele. Men det, der er vigtigt, det er, om de egentlig smager godt. Det kan jeg også langt stå og sige, men hvad siger drenge? Og så gør man noget, der er sprødt og noget, der... Skal vi på, ikke brænder, det er varmt. Det smager godt, det var hyggeligt. Nå, det er godt. Jamen... Det havde kostet hvert fælde 100 kroner per stykke på McDonald's i dag. For de skidesbrædder havde sgu ikke lavet noget, vel? Så det var godt, vi lavede den her. Så for 0 kroner. Fordi I har smidt det ud, og vi har sparet 300 kroner, og de er ikke sultne, når de går fra.